1979. Og jeg har en tvillingssøster, der hedder Marie, og det hed vi så ikke dengang. Og der har vi så en mor, en biologisk mor, som ikke lige evner at være mor til min søster og jeg. Så Marie og jeg, vi bliver sendt 4 steder hen, før vi havner på et børnehjem. Og efter det børnehjem, hvor jeg er 9 måneder gammel, der kommer jeg med en flyver til Kastrup i København en varm sommerdag, og der er jeg 13 måneder gammel. Så de chok, jeg har med mig i mit nervesystem, er helt udybende, og det har skabt store relationsmæssige vanskeligheder for mig at turde knytte an til noget som helst. Så det at arbejde med at lære at forbinde jer med noget, har været rigtig, rigtig provokerende og følelsesmæssigt svært for mig. Men det er også noget, der giver mig rigtig meget personligt, som giver mig det her drive, fordi jeg har en personlig historie i det med at komme ind i en symbiose. Det er det mening? Så kommer jeg til Danmark, og jeg har ikke lyst hår eller blå øjne. Jeg voksede op i skoler med andre piger med brunt hår og lyst hår og brune øjne eller blå øjne. Og jeg spørger mine veninder, ser I en koreaner, når I kigger på mig? Altså, hvad ser I, når I kigger på mig? Og så siger de, vi ser da bare Ditte, hvad fanden snakker du om? Men det er jo interessant, at jeg ser noget andet, end det folk ser i mig. Så jeg kommer med en følelse af at være anderledes. Og så krydder vi det med ud over udseendsmæssigt, at jeg ser anderledes ud. Altså jeg er glad for, hvordan jeg ser ud, men ikke desto mindre, så kan man jo godt se, at jeg ikke kommer fra det land. Så bliver det toppet med, at jeg er født særligt sensitiv. Er der nogen af jer, der kan genkende det ord? Det er sådan lidt mit københavnsprog, det er lidt gennemknippet det ord, fordi man er vel født, vi er alle sammen født følsomme på en eller anden måde, og så er der nogen af os, der er det mere end andre. Men hvis man vil have moralen på plads og teorien på plads, så anbefaler jeg i den grad, at man går ind på et seriøst studie. Og der, udover at være anderledes, så bliver den så ekstra krydret med, og du kan også tale med dyr. Og I skal lige vide, jeg har ikke dyr, jeg er ikke rytter, jeg var skide bange for heste. Er det til dels stadig? Jeg synes, de er meget store. Og på mange punkter uforudsigelige, det ved I jo godt, jeg er rytter. Og undersøger så, det lyder da vældig spændende, hvordan gør jeg så det? Og så kaster jeg mig ud i det og finder ud af, at jeg har problematik i jeres liv, uanset om det er veninden, kollegaen eller kæresten. Eller hesten. Amen. Og det er derfor, hvorfor anden skal vi skille os af med hest. Altså undskyld, vi skiller os jo ikke af med vores børn. Det gør jeg også, det gør min mor så. Men de fleste skiller sig jo trods alt ikke af med deres børn, vel? Men det er nemmere at sælge hesten, fordi jeg synes ikke, de var der. Altså desværre, det er jo barske vilkår i den her. Hvor jeg synes, at man kunne gøre dyd ud af i højere grad. Lige prøve at sætte sig ind i, hvad det var, man købte. Og også om ambitionerne hænger sammen i forhold til de her partnerskabsrelationer. Fordi det, jeg ønsker, vi skal mere hen imod, det er at blive forbundet. Og det er et helt kapitel for sig, også i bogen, om de forbundne. Og de fleste siger til mig herinde, at jeg er så forbundet med min hest. Og jeg tænker, nej, det er du faktisk ikke, skat. Du elsker din hest. Det er ikke det samme som at være forbundet. Fordi forbundet i min optik, det er, at vi trækker vejret simultaneously. Jeres hjerter banker i takt, som burde være fysiologisk umuligt, eftersom at vi har ikke samme puls. Og vi bevæger os i den samme lethed sammen. Det er jo det, alle dressurrytterne stræber efter. Er vi ikke enige om det? Hvad mærker du? Jeg mærker anderledes ro. Lidt som om man sådan leder mig, altså som om blodet bare flyder stille og roligt rundt. Men fra mig i dig, fra dig ind i mig, ikke? Ja. Og så må du gerne følge, om du lukker øjnene eller åbner øjnene, bare følge både min puls, eller vores puls, er det jo blevet, ikke? Din og min puls, min. At du følger vores puls, og ord på, hvad jeg mærker i hendes personlighed, relationen til jer mennesker, hendes ressourcer, udfordringer, hendes, også i fremtiden, og så selvfølgelig vil helbredsproblematikken fylde, fordi det er det, I allerhelst vil have besked om. Og der er det jo vigtigt for mig at få pointeret, at jeg jo ikke er dyrlæge, så I får ikke nogen dyrlægediagnose af mig, men I får en lateral aflæsning og en Charlotte for satan i hænder. Velkommen til. Tak fordi
Vil du være med? Kom nu bare med ind i gruppen.